så guys, og velkommen til den her nye video inden for strandet. I dag har jeg en speciel episode, fordi det her, det er en troll-video. Hvis vi lige er på skære Storspot nu. Så Storspot har der skaffet en masse. Var det godt der. Troll mode. Okay, så. Okay, lad os se, hvad folk siger til det her. Hvad siger folk til en chestplate, der løber rundt? Vent, jeg skal ud af. Jeg skal have det armor. Vent. Jeg skal have noget armor. Fuck. Jeg skal have fucking spøgelse, der går rundt. Okay. Hvad siger folk til det her rundt? Hvad? Okay. Ej, jævler. Hvad siger folk til det her? Kom med mig. Kom nu. Er der ikke nogen, der gider? Så løber jeg da bare herover. Er der ikke nogen, der gider fight mig? Er der ikke nogen? Damn, jeg er hurtig nu. Stod og spurgte, han fucker med dem. Er du dum, mand? Har jeg også lige til? Ja, jeg har. Damn. Hold kæft, mand. Det bliver en god troll-video, den her. Ej, ej, fuck. Nu kom Hazes. Fuck. Fuck, hvad gør vi? Fuck. Ej. Jesus ved ikke, hvem jeg er. Ej, hvad er det godt, det her. Hvad er det godt. Hvad er det godt. Troll video episode 7. Hvad er det godt, det her. Hvad er det godt. Hvad er det fucking godt. Hvor er det godt. Det er så godt det her. The best day of my life. Oh. Nå, men... Oh! Damn. Oh, nu kæft, man. Ej, hvor er det godt. Det er så godt. Troll video, man. Og det er mine, John, ham kan ikke slå. Men hvis vi bare prøver at stille os her. Som en statue. Ej! Hvis vi bare stille os her. Oh fuck, min hjelm. Beskyldning, nej. Ej. Ej. Åh, prøv at gik ned i chatten, hvem var sygt, det var det godt der. Var det godt. Nej, mand. Jamen, jeg tænker, at det lige hurtigt gør status herinde. Det blev en kort episode, det her. Men ja, yeah. Okay, status, lot of breads. Jeg tænker, at vi går ned og sælge det, nu har vi jo synlige. Jeg synes, jeg skulle lige, vi gør. Jeg skal... Jeg kan ikke se en skid. Det er rigtig dumt, at jeg står og spiser bordet. Hvordan kan jeg... Hvor lang tid usynlighed har jeg tilbage? Okay, 1 minut, det burde være rigtig.
Fuck, man. Nå, vi skal lige afsløre for det her. Ha, ha, ha. Troll. Trollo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 l. Troll. Nå, hvad skal vi... Hvad skal vi så gøre nu? Oh. What? What? Oh! What? Nej! Hvad? Hvad? What? You have been temporarily banned for 9 years, 11 months, 30 days. Hack som y til jer. Storsport. Hvad? What? What? Your ban will be removed 2026/28. What the fuck? What? Nå, ja, det var vist, okay, what the fuck? Ja, jeg tror lige, jeg går ind. Strandet. Minecraft. Forum. Det var da rigtig god stavelse. Her. Og så skriver jeg noget banner pills. Jeg logger ind. Bummelum. Det bliver jeg lige af. Jeg logger ind. Bummelum, du. Så form. Banapill. Okay, jeg tænker lige new thread. Ja, hej, jeg er bandet. Ja, hej. Hej, jeg tænker på, om jeg bliver unbandet i stedet for at vente i 10 år. Har fået ban i 10 år, så tænker bare om I vil hjælpe lidt her. Smag hils og hilsen en på XD. Gucci smiley face, Gucci smiley face, Gucci smiley face. Ban i 10 år. Og post to red. Så er det bare at vente på. Kan vi se her. Så er det bare at vente på, at de svarer. Ja. Så er jeg. Yes, det er, jeg tænker... Afvis din banapille, afvis grunden, du har hacket på serveren. Du skal ikke lave en ny banapille, ellers får du permaban retard. Ja. Det synes jeg, vi lige skal zoome ind på her. Ja, jeg tænker først, der kommer en ny strandet video ud om 10 år nu, så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror, jeg går over og spiller noget. Jeg tror, jeg laver min kanal om til Roblox i stedet for. Det bliver også meget fedt. Ja. Ses i næste episode af Roblox, guys. Der kommer en ny episode af Strandet ud om 10 år. Ses, guys. Ja, jo, men hej hej. Nej, for helvede. Kig på en video sådan der. Hvad gør jeg? Din banderplade er afvist grunden, du har hacket på søren. Du skal ikke blive en ny banderplade, ellers får du permanent retard. Prik, prik, prik. Okay, jeg gider ikke mere. Ses.